frostklar lørdag morgen i februar går 4 mand fra Frederikssund Hjemmeværnsgård ud til skydebanerne i Jægerspris-lejren. En tur på 12 km, som er en rigtig god træning til en patruljeøvelse, de skal på i Finland. Her støder 18 andre til ved klar linje. Kompagniets skydeinstruktør har forberedt flere forskellige skydninger, som blandt andet her på handlebanen. Smukt! Solen er noget af en udfordring for skytterne, når den står så lavt. Her ser man, hvordan sikkerhedsbefalingsmanden, skydeinstruktøren og ham, der styrer skiverne, går bag ved skytten. Og det ses tydeligt, at skiverne har mærket det på den hårde måde. Dagens skydninger ude på SF-banen består af flere forskellige typer af skydninger, både for enkeltmand og grupper. Trods kulden var folk meget begejstrede og efterlyste flere af disse typer skydninger fremover. Hvis man fryser for meget, kan man jo altid varme sig ved maskingeværet. Efter et måltid mad inde på Christiansminde starter mørkeskydningen, og temperaturen falder til minus 14 grader. Klokken 21 var det slut på en god dag, og de 4 mand gik i BSO på Rævebakke frem til klokken 8 næste morgen.